Jeg sidder og kigger på et billede fra 1910. Det forestiller 4 mennesker på en café. Udenfor er det begyndt at sne. Det kan man se på et litografi fra 1910. Den unge mand i uniformen er vild med mademoiselle. Han sidder og kigger på hende, men hun passer sig selv. Hun har lovet at komme hjem, før natten er forbi. På et litografi fra 1910. Den næste på mit billede er fyldt med romantik. Hun tænker altid på ham, som hun aldrig fik. Så hun danser kan natten lang. Hun er fri på et litografi fra 1910. Her skal ingen glemmes, den sidste er vist fuld. Han sidder og glor ud i luften, som var den af guld. Eller tæller han minutterne til ballet er forbi. På et litografi fra 1910.